Christian den 7. Christian den 7. blev født 29. januar 1749 i dronningens soveværelse på Christiansborg Slot i København. To timer efter Christian den 7. blev født, blev han døbt, og han var allerede kronprins for fødslen. Christians mor, dronning Louise, døde, da Christian kun var 2 år gammel. Christian var en begavet socialt barn, men han havde skrøbeligt sind og var let at gøre utilpas. Christian den 7.s hovmester, som skulle opdrage og undervise ham, var meget skrap og skældte den unge kronprins meget ud og slog ham med spanskrør. Den hårde opdragelsesmetode har muligvis været med til at forværre Christian den 7.s psykiske tilstand. Han udviklede højst sandsynligt skizofreni og var i hvert fald en stor del af sit voksne liv sindssyg. Christian den 7. var kun 16 år, da han blev konge. Han overtog tronen som konge samme dag som sin far, kong Frederik den 5. død, den 14. januar 1766. Samme år, 1. oktober, blev han gift med den 15-årige kusine prinsesse Caroline Mathilde af Storbritannien. Som konge brugte Christian 7. ikke meget tid på at reagere og løse rigets problemer, men i stedet gik han på druk og kom i slåskampe med vægterne, den tids politifolk. Christian 7.s ægteskab var arrangeret ægteskab, og hverken den 17-årige Christian 7. eller den 15-årige Caroline Mathilde var forelsket hinanden. Christian 7. interesserede sig ikke så meget for dronningen Caroline Mathilde, som var ensom og langt væk hjemmefra og forsøgte at finde sig til rette i det danske hof. Mens hendes mand, kongen, var ligeglad med hende og i stedet festede rundt i Københavns gader med en prostitueret kvinde kaldet Støvlet Katrine. Caroline Mathilde fødte som 16-årig Christians eneste barn, Frederik. Han blev senere konge af Danmark, Frederik den 6. Christian 7. tog i 1768 på en udlandsrejse, og i Tyskland hyrede han den 31-årige doktor Johann Friedrich Struensee som sin rejselæge. Struensee virkede beroligende på kongen og fik nogenlunde styr på en sindssygdom, og blev derefter ansat ved det danske hof efter rejsen. Struensee var en meget moderne, nytænkende mand, og han talte godt med en da 19-årig dronning, som også var interesseret i de nye europæiske tanker, kaldet oplysningstiden. Da der samtidig udbrød koppeepidemi i København, reddede Struensee mange fra døden, fordi han kendte til den nyligt opfundne vaccine. Struensee vaccinerede også den lille kronprins Frederik, som undgik at blive smittet med kopper, og dronningen fik stor tillid til Struensee og forelskede sig i ham. De indledte et kærlighedsforhold. Den 17. juli 1771 fødte Caroline Mathilde en datter, prinsesse Louise Augusta. Selvom kongen anerkendte faderskabet, vidste alle, at Struensee var far til pigen. Christian 7. var fra starten af også præget af oplysningstidens idéer og ville gerne ændre på den gammeldags måde, Danmark blev styret på. Men folkene ved hoffet, der var vant til at have meget magt, anført af udenrigsministeren J.H.E. Bernstorff, modarbejdede den unge konge, og Christian 7. opgav hurtigt at interessere sig for politik. Struensee derimod stoppede som læge og blev politiker. Han fik
en stor magt, fordi den forvirrede konge underskrev alle de dokumenter, som Struensee kom med, og i 1771 udnævnte Struensee sig selv til geheime kabinetsminister og fik dermed uindskrænket magt. Struensee var hurtigt til at modernisere Danmark med nye reformer. Nu blev offentlige jobs givet til bedst kvalificerede ansøgere, ikke til dem, som var i familie med overklassen. Herremændens magt over bønderne skulle brydes. Tortur blev forbudt. Censur blev afskaffet, og der blev indført pressefrihed og ytringsfrihed. Så aviserne måtte skrive, hvad de mente, og folk på gaden måtte have lov til at sige deres mening. Der blev indført sundhedsreformer, for eksempel vacciner. Alt dette var meget moderne dengang. Alle reformerne gik imod den gamle magtelite, altså de adelige og herremændene, og de ville have deres magt tilbage. Den almindelige befolkning blev også utilfreds med Struensee, da han indførte stor bededag én gang om året. Og i stedet afskaffede han en masse andre fridage, så folk skulle bestille noget mere og være mere effektive. Danmark var ikke moden til oplysningstidens tankegang, og enkedronningen Juliane Marie, Frederik den 5.s anden hustru, og hendes søn, arveprinsen Frederik, planlagde sammen med militærfolk, embedsmænd og kabinesekretær Høge Guldberg at arrestere Struensee og hans ven og assistent Enevold Brandt. Planen blev udført januar 1772 ved et maskebal, og Struensee blev anklaget for magtmisbrug og at gå i seng med dronningen. Enevold Brandt blev anklaget for majestætsfornærmelse. Christian den 7. underskrev deres dødsdomme. Måske fordi man bildte kongen ind, at de havde planer om at dræbe ham. Den 28. april 1772 blev Struensee og Brandt henrettet i København foran tusinder af mennesker, som så, hvordan bøden først huggede deres højre hånd af, og så deres hoveder. Deres kroppe blev parteret og udstillet, hoved og hånd blev sat op på en stage. Dronningen tilstod sit forhold til Struensee, og ægteskabet med Christian den 7. blev opløst. Hun blev deporteret til en celle i Hangover i Tyskland og fik aldrig mere lov til at se sine børn. Hun døde derefter 2 år af høj feber. Der var ikke den store forskel på kongen efter Struensees død. Kongen fik stadig ikke noget at skulle have sagt, og blev holdt isoleret fra hoffet af den nye magtindhaver Høg Guldberg og enkedronningen Juliane Marie. De blev dog selv senere udsat for et kup, da Christian den 7. søn Frederik den 6. voksede op og sammen med CDF Amelov den 14. april 1784 overtog regeringsmagten som kronprinsregent, og derefter styrede Danmark på sin fars vegne, som ikke var i stand til at reagere fornuftigt. Christian den 7. døde i 1808 og ligger begravet i Roskilde Domkirke. Hans søn Frederik den 6. blev derefter konge af Danmark.